En mørk fremtid? Eller en lys fremtid? Vi behøver Future Force. Mit navn er Eko. Og jeg er H2O. Og vi er Future Force, jordens helte. Vi ved alle sammen, at det er på tide at gøre noget ved alle miljø- og klimaproblemer. Alle taler om det, men alt for få handler. Derfor behøver vi Future Force. Superskurken Dr. Ego gør os alle passive og dovne. Naturligvis med undtagelse af børnene. Børn er umiddelbare og fantasifulde, og dermed fødte helte. Så vi arbejder på et online spil, hvor børn og unge trænes i miljøheltens ædle kunst. I spillet kan de skabe deres eget Future Force, altså Ego. Klare 100 quests for at få erfaringspoint. Spille lærerige og sjove minispil. Fremvise deres heltedåd. Sammenligne sig selv med andre helte. Og chatte og planlægge med deres helt eget superheltehold. Vi har designet spillet og de fleste quests, og mangler nu kun at få det programmeret og lagt online. Derfor behøver vi din hjælp. Støt os og giv verdens børn nøglen til fremtiden.